Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Rieger. Her er vi fat i en super smart snøresko, lavet i mørkeblåt ruskind. Så ser tættere på, kan vi se, at der er lyse stikninger hele vejen rundt, og en god kontrast med de lyse snørebånd i her. Skoen her rummer godt her over bredden, og der er ikke noget, der irriterer eller nogen syninger nogen steder. Indvendig skindæksål, og så er det en meget let sko, da sålerne her er enormt lette, bløde og fleksibel. Så er de i øvrigt også blå, så er en ret god detalje. Blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.